I en lys, travl skov fyldt med snak og jubel boede et klogt lille egern ved navn Sandy. Sandy var hurtig på poterne og endnu hurtigere med undskyldninger. Ups, jeg spiste ikke de bær. Måske gjorde en vaskebjørn det. Sandy mente ikke at fibre, men nogle gange virkede det bare for svært at fortælle sandheden. En solrig morgen samlede skovens dyr til Big Newt Hunt, årets mest spændende begivenhed. Den, der finder det gyldne ægern, vinder en præmie, der er en konge værdig. En kurv fuld af skovens godbidder. Jeg er nødt til at vinde. Sandy pilede mellem træer, gravede under blade, og så... Hun så det. Det skinnende gyldne ægern. Men lige da hun rakte ud, bemærkede hun et jordegern i nærheden. Frygtsom lille Chip, der så trist ud. Jeg havde det næsten, men jeg snublede. HMM. Jeg kan lade som om, jeg fandt den først. Sandy samlede ægernet op, men noget føltes sjovt i hendes bryst. Hendes hale hang ned, hendes poter rystede. Chip, du så det først. Her fandt du det, ikke mig. Virkelig? Mener du, at du giver mig det? Pludselig brød skoven ud i jubel. Hurray for Sandy! Sandy, du har vist ægte skoveren. Ærlighed. Det er endnu bedre end at finde ægernet. Og gæt hvad? Fordi Sandy fortalte sandheden, gav Olje både Sandy og Chip prisen. Det føles godt at fortælle sandheden. Og det, små lyttere, er grunden til, at ærlighed altid vinder. Har du nogensinde fortalt sandheden, selv når det var svært? Modig og super fantastisk. For mere hjertevarm og sjov historier, glem ikke at like, dele og abonnere på Giggleberry Stories. Hold øje med flere magiske eventyr.